Nå, nu laver jeg lige en hurtig video. Jeg gør sådan her, så ikke nogen ser os. Lene, du er her med mig ude i Føl svømmehal. Hvorfor gider du at træne her i aften? Ja, hvorfor gider jeg? Det gider jeg jo heller ikke. Du skal fortælle, hvorfor det er så fedt at træne torsdag aften, hvor vi, i stedet for at kunne sidde derhjemme og lave en masse hygge. Det er på grund af træneren. På træneren, hvad var din træner? Ja, det er ham, der er her. Nå, ej, nu laver hun fis. Ja. Nå, okay. Det kan vi bruge, det kan også. Det skal også. Vi sletter ikke noget her. Nej, jeg vil faktisk bare sige. Nej, jeg siger lige noget, så kommer jeg ind. Jeg stiller mig på vægten, så kan jeg se, hvor meget jeg vejer. Du skal starte på, faktisk skulle du til at redigere det. Nej, jeg redigerer ikke noget. Nej, jeg vil prøve at sige noget til dig, mens jeg står her på vægten. Jeg vil faktisk sige, at når du sætter dig et mål, så skal du finde ud af, hvorfor har du lyst til at gennemføre dit mål. Og når du ved, hvorfor er det betydningsfuldt for dig at gøre det, så er det der, hvor du får styrken til at gennemføre. Et, det du gerne vil, men også at, altså kan man sige, lave de der nødvendige træningspas. Og i morges var jeg ude som 800 meter i fjorden. Fantastisk oplevelse. Helt vildt guld. Jeg elsker det. Men det er det jo bare ikke altid at gøre. Og jeg synes stadigvæk, det er koldt. Og når jeg ligger derhjemme i min dyne, under min dyne, og tænker, piv, skal jeg virkelig op og svømme? Og så er det ikke altid, synes det er lige fedt. Men det er bare den der oplevelse af, når jeg så er i ét med det, så er det faktisk fedt. Det er en fantastisk oplevelse at ligge derude i... i fjorden, og det er 10 grader, og jeg bliver omsvøbet af det der vildt kolde, dejlige vand. Og der er en milliard vandmænd derude. Altså, jeg seriøst kysser vandmændene, når jeg svømmer derude. Men på en eller anden måde, det er jo charmerende. De er jo ikke ret store. De er jo sådan ligesom en barnehånd, ikke? Nogle af dem er lidt større, men det er bare i millionvis under mig. I tusindvis der. Det er simpelthen så hyggeligt. Så kan jeg ligge der og kigge på vandmænd. Og jeg ligger og har fart på, så meget man nu kan svømme hurtigt. Og de ligger bare helt stille og kigger. Så det er en fuldstændig meditativ oplevelse. Nå, i mål med mig der i morges, så det gik rigtig godt. Nu, og jeg skal op igen i morgen og svømme og til spænding i morgen aften. Og ja, sådan går det jo. Men nu skal jeg lægge et træningspas ind her torsdag aften, og der er jeg i Fløn svømmehal. Og så kan jeg sige, hvorfor gider jeg det? Og ikke bare sidde hjemme og tage en eller anden hyggelig kop et eller andet og se noget fjernsyn. Og få lavet nogle af alle de andre løse ender, jeg har. Jamen det er fordi... Nu skal jeg vise dig, når jeg nu om et øjeblik går ind af den der dør, så bliver jeg sådan, så har jeg sådan lige her i morges, det er fordi jeg står og hopper rundt på den der væg der, at det larmer. I morges, når jeg sådan går ned i det kolde vand og aligner med det her vand og bliver ét med det, så det der sker nu, det er om et lille øjeblik, når jeg åbner døren. Nu prøver jeg at åbne døren, så du kan følge med, men jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre at filme, uden at den bryder ind. Prøv at se her, lige nu. Udover at jeg elsker lyden af en svømmehal, så bliver jeg simpelthen bare mødt med sådan en fantastisk varme. Og så tænker jeg, yes, det er derfor jeg træner også. Fordi nu kommer jeg ud, og så med et øjeblik, så skal jeg stikke fødderne ned i det her vildt dejlige vand. Og det er jo ikke 10 grader. Det er jo faktisk, hvor meget tror du vandet er, Aline? 27? Helt seriøst, det er jo en fest. Det er jo simpelthen bare guld. Og så kan jeg ligge derude, og jeg elsker simpelthen at lave de her. Det her træningspas sammen med de andre drenge her. Her der har vi jo Jakob. Jakob, jeg filmer lige. Hvorfor gider du at ligge herude og svømme? Fordi jeg synes, det er vildt fedt. Ja, er det ikke vildt fedt fællesskab og et fedt sted at svømme. Hvor lang tid har du svømmet herude? 5-6 år, tror jeg. Præcis. Så, og jeg skal lige vise den der badehat. Prøv lige at se, Ironman. Hvor mange jernmænd har lavet? 2. Kan du ikke lige gøre mig en tjeneste? Prøv lige at rejse dig op, og så løfter du lige armene. Prøv lige at se. Sådan her ser man ud som triatlet. Det kan I to også godt gøre. Mikkel, jeg har fulgt dig. Prøv lige at vise dem lige din overkrop. Op med den. Prøv lige at se her. Prøv lige at se. Sådan ser man ud. Det er simpelthen så guld. Det er årsagen til, at du skal svømme. Det er derfor, du skal gå ud om aftenen og svømme. Ligesom de der lækre knægter der. Ja. Og sådan her ser man ud, når man er kvinde. Flot og smuk. Når man ikke træner. Nej, det træner da også. Til så flot som Lene bliver man af at træne. Ja, nej, det er derfor, du skal komme ud og torsdag aften og søndag morgen og lørdag morgen og lørdag eftermiddag og komme med mig i fjorden og tage med til Sibirien. Jeg siger til dig, det er så godt. På en anden video vil jeg fortælle dig argumenterne for, at du skal vinde i svømme, for det er simpelthen så godt. Prøv at se her. Man kan blive fuldstændig kisteglad af at se det. Så ligger de bare der og er et med vandet. Det er så godt. Prøv at se Jakob, når han nu kommer der. Kan du se det? Prøv lige at se her. Så ligger han der. Stille og roligt. En arm. Den
vestarm. Det der, det er et specielt træningspas, han har, hvor han er blevet bedt om kun at bruge den ene arm, og den anden skal ligge død. Så ligger man og laver sådan nogle sjove ting. Det er da guld, ikke? Ja, men vi ses på næste indslag på et tidspunkt. Prøv at se hans arm. Så ligger man der og bliver klog på det. Og dygtig. Guld, vi ses. Ha' en dejlig aften.